groft. Ja, det er jo. Så. Det var ikke længe før Bornholmsk Amatørscene har premiere på stykket Fortuna. En bornholmsk komedie i 5 akter. Anne-Grethe Rasmussen og Erik Høringsen er på jagt efter de sidste rekvisitter. Er det i orden med dig, Erik? Kan vi låne de her 2 børn her? Så tager vi dem med. Det er rigtig fint. Det var rigtig gode gamle. Ja. Så er det spændende, om de kan passe den. Ja, det er det jo. Som de kan få fødderne. De skal klemme tæerne. Ja. Så skal vi bare sætte dem her i første gang, når vi skal have vandpumpen, jo. Erik har set sig lun på et gadespejl. Forresten fik jeg spurgt om det der gadespejl, om du er sådan noget liggende? Ja, nej, det har jeg ikke. Jeg har kun det derude, og det får du ikke. Nej, det var okay. Ja. Vi må prøve at se, om vi kan finde et andet sted. Ja. Der er grænser for, hvad man låner ud. Ja, det er rigtigt. Der er grænser for, hvad man låner ud. Det tager vi ikke. Pas med. Ja, det har det nemlig. Men vandpumpen må de godt låne. Den skal stå i scenografien. Det var lige, jeg løber den sidste gang, vi var nede og spørgte dernede, og så tænkte jeg, det skal bare være med i scenografien. De havde jo også behov for vand dengang, så. Og den sidder kun fast med 2 små skruer, så det er fint jo. Så den låner vi sandelig også, ja. Det er snyderi, alt det der. Det er ligesom at lave teater, jo. Det er næsten ligesom teater. Det er nemlig rigtigt. Og der er ingen forbindelse til vand der? Ikke så vidt jeg ved. Nej. Men nu får Pas vi nu se, på ryggen. om vi kan få den op. Der er sgu rør på. Der er fandme rør på. Jeg har altid troet med om blæk. Nå. Ja. Hvad gør I så? Vi tager den ud. Gør vi det? Ja. Ja. det er jo meget lige. Det er ikke ret meget. Det er ikke ret meget. Det er jo ikke. Jamen, det er Superman. Ja. Superman. Eller Batman. Ja, smukt. Ja. Det er godt nok god så længe her. Er I tilfreds med dagens fangst? Absolut. Absolut. Det er flot, det der. Hvem skal have de der træskostøvler på? Ja, det skal måske sømanden og fiskeren. Det gamle fisker. Nu skal vi lige se, hvordan de passer. Skal vi se? Event akkurat, som det hedder på Bornholm. Skøkket tid, du. Ja. Nu har de længe. Ja, bare læg dem der. Ja. Men så cykler jeg ned på museet. Ja, så ses vi dernede. Yes. Goddag. Ej, hvor fint. Goddag. Det er første dag på Gamle Scene for skuespillerne. Scenografien den er næsten på plads, og dagens hovedperson, det er vandpumpen. Men den tager altså for mig en plads. Den skal ikke stå der. Vi kan jo ikke være her. Altså, vi skal jo sige, når der er mange mennesker på scenen, så er krogebakken jo væk. Ja. Jo. Den rører ud efter første akt. Det bliver et rængeri rundt om her. Men i princippet så kunne den måske rykkes lidt frem. Så skal vi have filmet. Så bliver perspektivet helt vildt. De kommer til at stå og hænge op i den der pumpe der. Ja, det bliver fandme over mit liv, det der. Ja. Lidt tvivl om, der er plads til vores pumpe, vandpumpe. Så vi får se, hvordan det går nu her i første, andet og tredje akt. Om der er plads til den, om det bliver mindst 5 akt, hvor der er mange mennesker på scenen, der kan blive et problem, men det ser vi. Den pumpe skal ikke være der. Få dage efter, så er pumpen væk. Ja, desværre. Den var ellers pæn at se på, men der bliver desværre ikke plads til den. Det kunne jeg godt se, når alle folk kom ind på scenen, så var der meget fyldt. Og skal man danse rundt om den, som man rundt om et juletræ, så går det ikke altså. Så ja, desværre. Nå, jamen jeg fik ret i den. Vi har simpelthen ikke plads til den. Altså, den optog alt for meget plads, plus at vi nok nede fra salen kunne se, at den gav et skævt perspektiv, fordi den skulle stå så langt fremme her på scenen, at den næsten havde toppen i tagskægget, når vi sad nede bag. Så den fyldte bare for meget.
Premieren den nærmer sig, og foruden prøverne, så er der også lige alt det andet. Og så i øvrigt har jeg jo tænkt på det hele natten. Det er jo altså ikke særlig kompliceret. For de gamle i stykket. Nej, det vil jeg slet ikke dig, jeg skulle tjekke på heller. Okay. Men du og Morten, I har ansigtet til. Der skal ikke meget sminke til. Der skal i al beskedenhed sagt, der skal vel et grønt trækkes nogle streger op på nanoer. Ikke på damerne selvfølgelig, altså. Hold nu kæft. Hvordan er det at stå på scenen? Jo, det er jo fuldstændig som de siger. Det er jo de skrå brædder, jeg står på jo. Og kigger ud over salen her. Det vækker sådan lidt æresfrygt, synes jeg godt nok, fordi det er jo ikke så længe siden, at der var mig, der sad nede på tilskuerrækkerne og så meget forventningsfuld, men også kritisk op på på scenen her, hvor der var nogen, der optrådte. Jamen, det er spændende. Det er sjovt. Og når nu man føler sig i trygge hænder blandt sine medspillere og sin instruktør, så skal det nok gå alt sammen. Men der er nok ingen tvivl om, at den dag, der sidder og summer hernede med folk på rækkerne og det hele, så skal der nok komme en lille klump i halsen, eller kilder lidt i maven. Og der er kun en enkelt prøve tilbage, før publikum sidder i salen. Så skal stykket spilles 11 gange, og så er alt det, der er blevet arbejdet hårdt med siden august, pludselig slut. Ja, der kommer simpelthen bare et vakuum der, det kan jeg huske fra de andre forestillinger. Når man har ligget der næsten dag og nat og tænkt på nogle små detaljer, man skal lave i scenografien, det er noget, man faktisk har et baghoved hele tiden. Så når man kommer til der, afvikler stykkerne, og når det så er slut, så kommer der et vakuum simpelthen. Og det er ligesom, og så tilfældigvis det er omkring juletid, så det skal nok gå lige ind til jul, men når vi så går over på den anden side af jul og nytår, så savner man altså nok noget at tage sig til, men ja, så finder jeg bare på noget andet altså. Men det er der ikke tid til at tænke på nu. Der er masser af andre ting, der trænger sig på. Jamen, vi har lige fået de sidste detaljer på plads angående afvikling og sådan noget. Så Ole skal lige sætte lidt ind på en lille standing, så den går imellem under den andre, der ikke kan. Ja, jeg tænker mere på, Erik, du står ude bagved, ikke? Jeg styrer tæpperne, ja. Og så følger med i manuskriptet, og så giver slagets gang, ja. Men det lys, vi skal arbejde med, det er under sceneskiftet. Ja. Er det sådan, man kan se, hvad der står dernede? Ja. Det burde det kunne. Der kommer ganske lidt lys med. Ja. Og så går I en samtidig med at trække tæppet, ikke? Ja, det har jeg fundet ud af. Ja. Og så i sort tøj, og så en sort kasket på grund af mit lyse hår, ikke? Ja, det er så fint. Skal der smækken i bæret? Ja. Jamen, så er vi ved at styre på alle rekvisitterne, tror jeg. Ja, det siger så. Og vores vandpumpe, den fik vi jo ikke brug for, så vi hentede nede på Andersen Nexø-museet. Der var desværre ikke plads. Nej. Men sådan er det må vi tage med. Det er ellers flot. Ja, det er. Ja. Du siger, at jeg styrer på det. I er godt med? Jamen altså, vi har faktisk været så tidligt fremme i forløbet i år, så er rekvisitterne spurgte jeg sådan skuespillerne ud om, hvad de mente, de manglede. Så skrev jeg en liste, og så kørte jeg op til Aker Møller forleden, og så fik jeg stort set, hvad vi skulle bruge. Hun havde en bøge, om kunne tjekke i der, så vi fik noget tidstypisk og sådan noget. Så det er helt fint. Ja. Altså, jeg tager den ikke af, uden at jeg fortæller hende om det, og det er fordi, Det ser ud til, at Uffe Markmanns vielsesring ikke kommer med på scenen. Ja, muligvis. De skal lige google, om den er for bred fra 1895. Hvad siger konen til det derhjemme? Jamen det er jo det, så må jeg jo fortælle hende i god tid. Han kan få sadel med hjem, hvis konen ikke tror, at han skal smide den ring. Hvad er du ude på, konen? Ja, hvordan er Mogens Dam? Jeg synes, han er dygtig. Han ser mange ting. Og ligesom vi står der og øver os, så når der så kommer en pause, så har han sørme bemærket den mindste lille detalje, man nu har gjort. Om det så er positivt eller negativt, så lægger han mærke til det. Og jeg synes, han godt kan være lidt skrab en gang imellem. Og man kan godt blive lidt synes, at nogle gange, jamen kan det nu være rigtigt, når han giver en kritik, eller beder en om at rette noget til. Men det er jo en proces,
hvor jeg synes alligevel, jeg føler mig godt behandlet af Mogens, og jeg føler mig rimelig tryg i hans hænder som instruktør. Så jo, alt i alt, så synes jeg, han er en dygtig og en kompetent instruktør. Ja, selvfølgelig. Ja, jo. Jeg siger det, den jeg kører efter nemlig. Ja, fordi i det øjeblik, jeg stopper, så... De sidste aftaler om, hvem der gør hvad, kommer på plads. En aftale. Det så godt passer vi lige på, at du kommer tæppet ned. Jeg vil ikke sige mig selv. Du skal ikke sige dig selv. Og ude i garderoben bliver alle husket på, at nu er det ved at være alvor. Og 5 minutter før du kommer Erik igennem systemet her og meddeler 5 minutter før. Og så er det bare, altså de der skal være med i første akt, befinder sig så klar. Og ikke noget med 14 dør, der skal lukkes op, når der står en masse mennesker og galer herude. Havs i øvrigt, det er når I bevæger ingen ud af den her dør her. At man lukker den lige på klem og fornemmer, står de nu og skvaldrer herude. Men fru i dag, så er der ingen, der skvaldrer. Så nemt med det selvfølgelig. Fordi det har vi ikke tid til, for nu skal vi altså koncentrere os. Det er det, der på populært dansk hedder at klemme ballerne sammen. Og det er ikke kun om replikkerne, som vi snakkede om i år. En meget, meget væsentlig koncentration ligger i, at man kommer på det fuldstændig rette tidspunkt ind. Og ikke kommer dallerne, og gud, det glemte jeg. Så eksploderer han, så ved I. Godt. Kan I nu have en rigtig god forestilling i dag? Prøven går stort set, som den skal. Nå, sidder du herinde? Skal du ikke se at blive farvet? Der er ting, som skal skydes. Og blandt de medvirkende er der også en forsigtig tilfredshed. Ja, men nu er vi vel så klar, som vi overhovedet kan blive. Det var vores forgeneralprøve, det her. Så, og det tager nok godt. Men altså, man skal passe på, at man ikke tager munden for fuld, for ofte sammen jo generalprøver, de går godt til tegn på, at premieren kanskje går i vasken. Men det tror jeg nu ikke. Det ser ud som om, det er rigtig godt, det her. Små kikser ikke med det, men det skal der være. Det er på plads til premieren. Simpelthen. Det er jo på mandag, at publikum er der, og jamen, det er der, vi virkelig skal stå prøven jo. Og vi aner jo ikke, hvordan publikum og folk reagerer på stykket. Så. Og nu er det lige op over. Nu begynder nervøsiteten at melde sig, synes jeg. Og då så er det 20 bang, så er der en premiere. Og med det tempo, de er på nu, de unge mennesker, så kan jeg jo godt sige, at så kan jeg jo godt være ganske rolig for en helt perfekt premiere på mandag. En til for Prins Claus. Ja, det ser vi godt.